Godmorgen guys, og velkommen til den her vlog. I dag er det onsdag den 5. juni 2024, og i dag er grundlovsdag, det er fars dag, det er min veninde Lauras fødselsdag, så tillykke Laura, hun fylder 22 år. Og så er det også sommer, altså måned. Måneden vi er i juni måned, det er eddermame fedt. Det er onsdag, og jeg har sgu sovet længe i dag, fordi jeg havde ikke rigtig nogen sådan planer her nu. Jeg skal til Lauras fødselsdag i dag kl. 16. Hun holder sådan noget hygge i kongens have med kongespil og pizza og sådan noget. Mega lækkert, og jeg glæder mig vildt meget. Men i dag har jeg sovet længe, og jeg har bare ligget lidt i min seng, fordi at, for det første har jeg stadig lidt jetlag, efter jeg var i USA. Sidste mandag lagde jeg jo min New York-blog op, og så har jeg bare skulle stå tidligt op alle de her dage, så jeg sådan følte bare, at det var sgu okay lige at sove den ud. Så det var vældig rart. Jeg var også til håndboldtræning i går aftes, og det smadrer bare altid en helt. Man bliver virkelig træt. Sover virkelig godt efter det. Så nu er jeg endelig kommet op. Klokken er 11:30. Men vi skal have os noget morgenmad, og så tænker jeg faktisk også gerne lige at være i fitness. Og så skal jeg jo gøre mig klar til, at jeg skal i Kongens Have. Totalt hyggedag i dag, virkelig. Jeg føler, det er lang tid siden, jeg har stået og vlogget sådan her. Men den her sommer vil jeg bare fortælle jer, at jeg ved bare, at jeg kommer til at lave nogle mega nice og sjove Fandango-videoer ud. Jeg ved ikke, om I kan huske, for 2 sommer siden. Sommeren 2022, det var sådan min festsommer. Jeg havde det så grineren med alle mine veninder, og det var også der, sådan i den tid, jeg mødte min kæreste eller sådan noget. Så det var en virkelig god tid, når jeg tænker tilbage på det. Der lavede jeg også ret mange Fandango-videoer. Og de fik bare sindssygt mange visninger, og min video er for mig slet ikke særlig mange visninger nu. Så hvis du gør det, så husk at hoppe ned og abonnere. Jeg ved i hvert fald med garanti, at der kommer så fede videoer den her sommer. Jeg skal alt muligt fedt. Altså, jeg har for helvede købt en Roskilde Festival-billet, og jeg har aldrig været på Roskilde før. Så det bliver sjovt. Det bliver funny. Jeg glæder mig til at se Lamin, Gilly, Jungle vil jeg så gerne se. Medina, Doja Cat. Det kunne også være ret dope. Og jeg ved bare, det bliver en god sommer. Jeg kan bare mærke, det bliver en rigtig god sommer. Jeg skal også ud og rejse med mine veninder. Så det bliver så sjovt. Nogle af mine mest sete videoer, det er, når jeg har været ude og rejse med mine veninder. Både på studietur og på Tenerife. Så jeg ved bare, det bliver røvfedt. Og jeg glæder mig virkelig meget. Jeg tænker, at jeg laver mig en omelet, og så rester jeg måske lige et stykke brød på. Det fik jeg i hvert fald i går, og det smagte sindssygt godt. En omelet med lidt kylling og lidt mozzarellaost. Så er der god morgenmad her. Omelet med mozzarella og kylling, lavet på 2 æg, og så har jeg lige en ristet rugbrødsmad med en skive ost ovenpå, og så havde jeg lige nogle danske jordbær. Mega lækkert. Jeg var også blevet sulten. Skal vi lige smage på den her omelet? Rigtig god. Nå, jeg har blevet spist, og jeg har fået brugt mit køkken op. Så nu vil jeg lige vaske mit ansigt. Det føler jeg faktisk, jeg trænger til. Jeg tror lige, jeg vasker og skrubber det, fordi jeg føler mig lidt sådan grumpy. Det er altid lige ved næsen og sådan hernede. Ej, jeg har begyndt at se Paradise Hotel sæson 8, og jeg elsker det. Viaplay har jo lagt den gamle sæson ud. Sæson 8. Den med Tina Maria og Julian og Jeanette og alle de der. Og jeg har kendt til den sæson, men jeg har aldrig set den, fordi da den sådan kom i fjernsynet, så var jeg lidt for ung til at se Paradise Hotel. Så man kender dem jo godt, fordi man har hørt altså om det. Okay, jeg jabber. Men det jeg vil sige, det var, jeg har ikke set den nu, så det er sjovt at se den, for jeg har aldrig set den før. Jeg synes, hun elsker. Jeg er ikke forelsket, men jeg synes ham der Patrick, han er så cute. Altså vitterligt. Jeg blev så ked af det, da han røg ud i går. Men jeg tror også, fordi han minder meget om min egen kæreste. Jeg har også sagt til Skjold, ham der, han minder vitterligt om dig. Der er vitterligt ikke noget rarere, end at give sit eget ansigt sådan et bad. Nogle gange er det ret tiltrængt. Jeg hopper lige ind i videoen her, for jeg vil bare lige fortælle jer, at Duo 22 altså kan købes nu. Det udkom nemlig i går søndag, så der vil selvfølgelig lige være links til det nede i beskrivelseboksen, og så kan I jo tjekke det ud. Så ja, det vil jeg bare lige hurtigt nævne, hvis nogen havde glemt det. Lad os bare fortsætte med vloggen. I dag havde jeg lyst til bare lige at være sådan all black. Se det her outfit. Og ryggen er også bare super flot. Shortsene her, de er fra Define. Det her, det er deres Impact Shorts. De andre shorts, jeg har sådan i farvet, de er faktisk dynamic. Det er fordi, de her, de er lidt mere lavtallede i det-agtigt. Og sportsbehoven her, den er fra Sær. Jeg synes bare, den er super flot, og sådan noget rigtig pænt materiale. Eller ikke pænt, men det er bare sådan virkelig rart at have på. I dag kører jeg ryg og bicep, så det er også meget pænt at have sådan en åben ryg, føler jeg. Så det var bare kun 16 grader, hvis det ikke lige fatter, fordi jeg føler, at det virker meget varmere. Jeg har sådan 2 centre, jeg skifter imellem, og jeg ved ikke, hvilken jeg skal tage i dag.
Nå. Men nu er vi klar til at gå. Jeg har lige taget mine Birkenstocks på. Og så sådan nogle lækre cotton pants fra Naked. Og så min cape sweatshirt. Jeg elsker den her. Lad os lige bare hoppe mod fitness. Så jeg har været i fitness, jeg er kommet hjem, og jeg har fået taget mig et veltrængt bad. Så klokken nu er 15. Jeg fik også lige noget arbejde, jeg sådan skulle skynde mig og lige... Så nu har jeg lidt travlt, fordi jeg skal være i Kongshaven om en time, og jeg ser sådan her ud. Men jeg vil egentlig bare lige få lavet mig en proteinsmoothie. Så jeg har sådan en sej her. Sådan en smoothie blender, og den er fra det her. Jeg har fået den i en gave, så jeg ved altså ikke lige, hvor den er købt. Så tager jeg noget koldt vand i, og så tager jeg det her proteinpulver fra Protein, og det hedder Stronger Vanilla. Den smager seriøst godt, den her. Den dufter af vaniljeglasur. Jeg tager først lige det her af. Så kramser vi ellers bare lige over, Ville. Den her, den er seriøst så lækker. Den dufter vildt godt, og så gør den også bare håret sådan mega blødt og dejligt. Jeg har jo lidt krøller. Og så synes jeg bare, det er mega lækkert med mango i også. Så har vi lige lidt af det her. Kold vand. Så er der eddermane med proteinsmoothie. Ej, jeg tror, den her den er god. Hallo? Hallo? Ej, hvorfor kan jeg ikke åbne den? Det har ikke tid til det her. Hvad fuck? Det har jeg aldrig prøvet før. Sådan her. Sådan. Så smager vi. Rigtig god. Okay, så jeg har lige fundet det her outfit. Det består af de her mandebukser, er det faktisk fra Zara. Sådan ret fede, og så er der sådan et snørebånd her. Og så den her virkelig flotte sweater, som jeg købte i New York. Og den er fra en butik, der hedder Buck Mason. Så det synes jeg er meget pænt. Så nu skal jeg bare lige lægge lidt makeup, og så vender jeg tilbage, fordi så skal vi også ud af døren. Så har jeg fået lagt min makeup, og jeg har lige fået skrevet sådan et kort til Laura her. Det er Katrine og jeg, der giver hende en gave. Og jeg ved, at hun mangler nogle lækre makeup-børster. Så vi vil gerne give hende 3 valgfrie makeup-børster fra Kaya Cosmetics. De er seriøst så gode. Jeg har også nogle af dem selv, og jeg bruger dem seriøst hver dag. De er så gode og så pæne. Så vil vi bestille dem, som hun så vælger og godt kunne tænke sig. Det her bliver så mit outfit. Jeg har lige taget nogle Samba sneakers på, og min mega lækre læderjakke fra Saks Pots. Og så tager jeg bare den her vintage skuldertaske med. Så ja, lad os egentlig bare få cyklet i. Kongens Have. Nå, vi har været her i Kongens Have til Lauras fødselsdag. Og nu sidder jeg sammen med mine gamle klassekammerater. Tredje B! Du har jo fødselsdag. Jeg har ikke helt opklokket. Du har jo fødselsdag i dag. Hvordan har du det? Jeg har det godt. Jeg er så glad for, at mine veninder har været så hyggeligt. Nu sidder vi kun 4. Den indre kerne. Den indre kerne, ja, for første kamp. Den hårde kerne. Ja, så det er mega hyggeligt. Jeg er mega glad. Og få mega gode gaver. Det var dejligt. Så cute. Du har ikke fået vores gave. Nå ja. Okay, switch to gave. Som jeg spiller det med, ikke? Så skal jeg spille vikingespil. Laura har købt det her. Jeg troede, det hed kongespil. Hvorfor hedder det vikingespil? Der er nok copyright på det. Nå ja. Ja. Vi vandt. Good job! Vi har allerede vundet. Hey. Fuck, hvor nice. Kom så, Lou. Ui, ej, det var virkelig tæt på. Så prøver vi. Go, Lou, go, Lou. Altså, må man kaste sådan her? Nej. Okay, sådan her. Ej, okay, der skal lige lidt... Hallo, lad være med at grine. Ej, der skal lige lidt... hvorfor kaster vi ikke nogle korte nummer, som er helt lang? Så er det modstanderholdet. Ui. Okay, næsten pro. Så er det klarer. Det er da lidt svært. Yes! Nu må vi gå derfrem til. Vi har den nu. Clara og Laura ramte vidderligt lige vores 3 i streg på en runde. Så nu skal de bare ramme kongen. Fuck. Ej, har I så vundet?
Og nu kommer solen jo. Hvad har jeg at sige til jeres forsvar? Vores forsvar? Hvordan går det med kampen? Danmark ja, spiller mod Sverige lige nu. Sådan 1-1. Kom så, Dönemark. Nå, så blev det en ny dag, og i dag der er det torsdag den 6. juni 2024. Jeg var jo til Lauras fødselsdag i går i Kongens Have, og det var mega hyggeligt. Der var nogle af os, der havde gået i gymnasieklasse sammen, og så var der nogle af Lauras folkeskoleveninder og hendes kusine. Men det var bare mega Men det var bare mega hyggeligt, og ja. Så status er nu, at klokken den er lige lidt i 9. Jeg vågnede her klokken 8, og så har jeg egentlig bare lige siddet på min computer, fordi jeg lige havde noget arbejde, der skulle klares. Der var lige kommet nogle mini-rettelser på noget content, som jeg lige skulle sende afsted igen. Men det er sådan lidt underligt de her dage, fordi vi har lige haft en lang periode. Faktisk også, da min kæreste og jeg, vi var i New York, der var det også sindssygt godt vejr i Danmark, hvilket er sådan lidt... Jeg ved godt, det er så godt vejr i New York, men man får bare FOMO, når det er godt vejr i Danmark. Især hvis man er væk i maj, og det er godt vejr i Danmark. Så man sådan... Hvad? Men det har været sindssygt godt vejr, mega varmt, og jeg har da været nede og sole mig, bade, og det var 24 grader. Det var virkelig varmt. Men jeg føler sådan, når det er 24 grader i Danmark, så er det bare mega varmt. I forhold til, hvis man var i Spanien, og det var 24 grader, så var det måske lidt køligere dag. Men i Danmark føles det bare fucking varm, når det er 24 grader. Jeg vil lige bruge min It Cosmetics CC Cream. Den er jo lidt ligesom en foundation, den her. Men den hedder Nude Glow Color Correcting Medium Coverage Skin Tint. Og så er der også solcreme SPF 40 i. Så det er en win-win. Den er så flot. Og jeg har den her i en farve medium. Den er sådan lidt min sommerfarve. Og så bruger jeg sådan en virkelig god foundation brush fra Kaja. Jeg elsker deres børster. Ej, den her er god. Men i dag, altså lige nu, der er det 13 grader. Det er jo koldt. Og i går, da vi sad i Kongens Have, det var sygt koldt. Jeg havde en t-shirt, en strik og en læderjakke ud over. Og jeg sad og frøs, også fordi jeg havde lange strømper på. Og jeg havde sådan tykke bukser på. Så det var virkelig, virkelig koldt. Der stod også sådan, det var 15 grader. Og man var bare sådan, det føltes som om, det var sådan noget, vi sidder her i april måned og leger sommer. Men fordi det ikke er sommer endnu. Så det føltes sådan. Så det er mega mærkeligt, og i dag bliver der sådan samme. Altså solen skinner lige nu. Det er bare koldt. Det er så underligt. Så i dag bliver heller ikke sådan mega varm, så jeg overvejer faktisk bare at tage det samme outfit på i dag. Det var meget cute, synes jeg. Så bruger jeg lige min concealer. Den er fra Lancôme, og jeg har den i farven 01. Men i dag, der skal der faktisk ske en masse ting. Jeg føler slet ikke, at jeg kommer til at være hjemme hele dagen. Så jeg skal ud af døren her om under en time, fordi at jeg skal hen og have lavet negle. Lige nu har jeg de her negle på. Det er sådan en fransk tip pink, og så sådan en lille blomst. Det er Esther, som har Nuva Nails, der laver min negle. Og Esther og jeg har faktisk gået i folkeskole sammen. Så det er meget grineren. Så det skal jeg så her klokken 10, og så direkte efter, der skal jeg til et event. Det er et event, som Signe Krav overholder, fordi at hun har lavet en smykkekollektion. Så hun har inviteret til event. Det glæder jeg mig til. Jeg tror, det er frokost på noget, der hedder Vækst. Det ligger i hvert fald inde i Sankt Peterstræde. Jeg tror, det er frokost, fordi det er 12.30 til 14.30, så jeg tænker. Jeg tager lige den her Chubby Stick Sculpting Contour fra Clinique. Den er virkelig god, for den smelter bare sådan på huden, synes jeg. Den har jeg i farven 01 Curvy Contour. Den er bare virkelig god, den her. Og så når jeg har været der, så her klokken 16 allerede, der skal jeg så til et andet event, som er sådan et Aperol Spritz event, hvor vi skal ud og sejle, og der er middag. Det er sådan et mega langt event, der varer fra klokken 16 til 21. Fordi først skal vi sejle, så skal vi stå ud og gå en tur igennem en eller anden have. Jeg tror, det var Botanisk Have. Og så skal vi gå hen til der, hvor vi skal sidde og spise og ligesom have sådan en lang dinner. Og det er lidt nøjeren, fordi jeg aner seriøst ikke, hvem der kommer. Man plejer nogle gange lige sådan at have en idé om det, eller så kan man sådan tage en med, eller et eller andet. Men sådan, den her gang, I don't know shit. Det bliver også lidt spændende. Det kan være, at jeg slet ikke kender nogen, eller det kan være, at jeg lige kender en. Men lige med det her event, der har jeg faktisk hørt mig ud til folk og været sådan, hey, kommer du? Og alle har sagt nej indtil videre. Så jeg er sådan, Og så lige den her blushstick på fra Kaja. Den er i farven Dusty Rose. By the way, MAC Studio Fix Powder. Den her er i farven NC40. Sindssygt god. Sætter bare din makeup. Især sådan her, når du har concealer og sådan noget. Fordi det ligesom, det sætter sådan en blur filter på dig. Det er så flot. Så bruger jeg lige den her face palette fra Kaja. Og der kan jeg godt lide at bruge lidt af det hele faktisk. Den er sindssygt god, den her. Så skal jeg lige lave min øjenbryn. Og der kan jeg virkelig godt lide at bruge den her Anastasia Brow Wiz. Det er bare sådan en brynblyant. Så jeg rammer lige igennem, og så udfylder jeg egentlig bare lige min bryn. Hey? Hey du. That was my agent. Åh, jeg er sulten nu. I need some breakfast. Jeg skal også have lash lift her på søndag. Og det glæder jeg mig seriøst meget til, fordi
ens øjenvipper er sådan ret usynlige, når man ikke har det. Men så når man lige får et lash lift, så bliver de bare sådan farvet, sorte og out there. Hvad mangler jeg? Er det ikke bare mascara, jeg mangler? Og læber. Hej igen. Hej igen. Men omkring det der Aperolle, hvem du vil have med der? Jamen, jeg spurgte Emilie, Olivia, Victoria. Der er ikke nogen af dem, der kan. Okay, hvis du har en veninde, som ikke er kreatør, du gerne vil med, så kan du også sige det. Okay, nå, så kan jeg lige spørge faktisk. Hallo, Susan. Hey. Hey, hvad så? Jeg vil egentlig bare spørge, om du lavede noget i dag fra klokken 16 og fremad. Jamen, lige tjek min vildt i min kalender. Nej. Det er fordi, jeg er blevet inviteret til et mega fedt event, som jeg tror, du vil love. Det er Aperol Spritz event, og det er med sådan en sejltur og middag og sådan noget. Åh, det lyder sgu da lukkert. Ja, så tænker jeg på, at nu hvor du ikke kom med sidst, så kunne du jo tage med den her dag. Altså, det er, ja. Det er i dag. Det er klokken 16. Ja, fordi at jeg kan lige sende dig programmet. Ej, det lyder da mega hyggeligt, det der. Ja. Jamen, det gerne, og jeg kan godt. Okay, fedt. Jamen, tak fordi du spørger mig, Louise. Hyggeligt. Ja, det var så lidt. Tak, så vi skal se nu. Det gør vi. Hej hej. Nå, så nu hopper jeg lige noget tøj, og så skal jeg også ud og have mig noget morgenmad. Så jeg hoppet i tøjet, og jeg har lige fået lavet mig lidt morgenmad. Det ser da lækkert ud. En ostemad, blødkogt æg og lidt frugt. Lækkert. Klokken er 9:15 nu, og jeg er på vej ud på min cykel. Jeg skal faktisk også lige forbi min kæreste for at aflevere hans AirPods, fordi han må bare ikke høre radio der, hvor han arbejder. Og det er lige ved siden af, hvor jeg skal have lavet negle heldigvis, så det kunne jeg bare lige gøre for ham. Hey, jeg cykler nu, så er der om 5 minutter. Kan du være nede der? Ja, tak. Jeg cykler nu, okay. Det tager 5 minutter. Super, hey. Nå, jeg fik lige lynhurtigt afleveret min kærestes AirPods lige herhen, hvor han arbejdede på en gade. Og lige nu, der står jeg så på Frederiksberg Allé. Jeg skal ned og have lavet negle lige hernede. Jeg tænker i dag, at jeg kører med sådan meget basic, så ikke sådan nailart eller noget, men bare sådan, vi får se, hvad der sker. Jeg har lavet negle, og prøv lige at se, hvor flotte de er blevet. Det er blevet sådan lidt lyserød, ombre-agtig. Virkelig pæn. Lavet af Esther. Snoop & Nails. Nu har jeg fået lavet negle, og jeg var lige hen i et konditori og købte sådan en sandwich til min kæreste. Han arbejder over her lige ved siden af. Så købte jeg også lige nogle zeros med. Så jeg vil egentlig bare lige cykle hen til ham, fordi så er der lige sådan en lille halv time til, at jeg skal hen til det der event. Og det er et frokost-event, så jeg købte ikke lige noget at spise til mig selv. Selvom jeg havde virkelig meget lyst til at købe alle de der kager, de havde en sådan bager der. Og det er bare mit livret, føler jeg, kager fra en bager. Hey. Hej. Godt til dig. Mm-hmm. Skal vi lige spise mad? Ja. Hvor er sød? Det ligger her. Jeg har købt en kylling bacon sandwich til dig. Det er dejligt. Fantastisk. Find jeg en kæreste ligesom hende. Så er det jo godt, at jeg lige kan vente her, indtil jeg skal afsted. Ja, jeg må lige smage den bandit der. Jeg er jo sulten nu. Vi skal hen, og det er frokost-event på en restaurant, der hedder Vækst. Ja. Det... Sankt Pedersred. Har du været der? Det er sådan noget plante nu. Nej, for det troede jeg. Hallo. Jeg får simpelthen den første bid. Det er ordentligt. Fransbrød, der lige er... Den har sko på. Nej, den er nok blevet opereret. Det er en hund, der har sko på forbruderne. Jamen, må jeg lige komme ind til guffet? Må jeg lige tage en til? For jeg fik kun brød. Den er god. Jeg glæder mig til mad. Jeg troede, det var sådan noget vegansk. Men man kan få en vegansk menu. Men jeg så, der var sådan noget fisk, oksemørbrad og sådan noget inde på deres menu. Hallo, du skal se en video. Jeg så på TikTok, der er to mænd, der har købt pølsehorn, altså hapstork, ja. I en pølsebutik. Og så er der sådan nogle veganere, der smadrer dem. Ja, på strøget. Så taggede jeg også Sille i den og var sådan, tænk hvis man blev angrebet sådan hver gang, man købte en resten med det hele. Altså det er også det der med veganer, det er jo ikke, det er jo et valg. Altså det er jo ikke en regel. Det er den her. Jeg kan godt se den rigtig uden musik. Ser det ikke sindssygt ud? Ja, vi står bare med to pølser. Hun er fed, den der. Ja. Hvorfor? Og det er en turist, der har lagt det ud. Ved du godt, der er en dansker, der har vundet 760 millioner kroner? Jeg sad der, jeg fik lavet negle, så læste jeg lige... jeg læste artiklen, og han var sådan en familiefar. 7-Eleven på Østerbro. Ja, selvfølgelig ved du det. Du ved altid sådan noget. Er det fordi, du hører radio? Ja. Nå, så nu er klokken snart 12:30, så jeg vil bare cykle mod Sankt Pederstræde, så vi kan komme til event. Jeg er kommet hjem fra event, og klokken er blevet 16. Jeg skal...
Jeg lige kommer op ad trapperne, så jeg skal lige... Jeg skal jo også til et andet event i dag med Aperol. Og som I hørte, fik jeg lov til at tage Sara med, så jeg har fået en bekræftelse på, at Sara kan komme med, og det bliver mega hyggeligt. Så er det i hvert fald en, jeg kender. Men i dag var jeg til event med Signe Krav. Så hyggeligt event. Altså, vi sad bare plapret løs, og det sluttede egentlig her for halvanden time siden, men vi blev bare siddende. Altså, det var virkelig hyggeligt, vi snakkede løs. Mange af mine kollegaer var der jo, så det var et virkelig, virkelig godt event. Nu er jeg lige kommet hjem, og klokken er altså 10 minutter over 4 nu. Det var jo meningen, at jeg skulle have været til Aperol-event her klokken 4, men jeg simpelthen valgte at aflyse første del af eventet, som var, at vi skulle ud og sejle, fordi det simpelthen er så dårligt vejr. Altså, hvad foregår der seriøst for vejret? Det er så koldt. Det er 15 grader, og der står, det føles som 13 grader. Det kan jo godt være de der lidt over 10 grader om vinteren, og lige nu er vi i juni. Det er så koldt, det, og så regner det, så jeg cyklede hjem i sådan lidt regnvejr. Mine hænder, de frøs bare virkelig meget. Jeg var sådan, jeg kunne vitterligt snilt at vandre på nu, og så ville jeg være mere tilpas end det her. Det mest irriterende ved det er, at når man kigger på vejrudsigten, så står der ikke rigtigt, at det bliver bedre. Så nu skal vi bare mødes 17.30 ved Botanisk Have, hvor der så vil være italiensk middag. Jeg bliver rigtig forkælet madmæssigt i dag. Jeg tror også, I så, hvad vi fik at spise der til det her event. Det var så lækkert. Alt smagte seriøst så godt. Det er en anbefaling. Vækst hed der, hvor vi spiste. Men det passer mig faktisk fint nok med, at det lige var 17.30. Så kunne man lige nå hjem og måske se et afsnit Paradise sæson 8. Så nu vil jeg lige smide jer i opladeren, og så vil jeg bare lige chill lidt, indtil vi skal ud af døren igen. Så er jeg klar til at gå. Det her, det er min Christian Dior vintage solbriller. Jeg går bare alt for lidt med dem. Jeg synes, de er fucking seje. Nå, men sagen er den, Sarah, hun kommer med et S-tog, og vi skal til Nørreport station, så jeg hopper bare ind i hendes tog, og så skal vi til event. Så er vi kommet til Botanisk Have, og jeg har taget Sarah med. Ej, og en stemningsbrille. Og så skal vi derind og spise lækkert italiensk, så det bliver lækkert. Været til events, og vi har fået en kæmpe goodie bag her. Jeg tror, der er lidt til, at man selv kan lave en god Aperol. Det skal jeg hjælpe at gøre nu. Ja, jeg må drikke mig fuld. Ej, men det var mega hyggeligt, det var mega hyggeligt at have dig med, Sara. Det var mega hyggeligt, at jeg måtte være med. Ja, så nu skal vi egentlig bare have et tog, så vi kan komme hjem af. Jeg er kommet hjem nu, klokken den er 8:30, og det var et mega hyggeligt event. Jeg har virkelig været social i dag, men jeg har fået en kæmpe goodie bag, så jeg tænkte lige, at jeg ville se, hvad der var i. Og min kæreste sover, så jeg snakker lige lidt lavt. Jeg har fået nogle flotte blomster. Ej. Så har jeg fået nogle Aperol. Mega lækkert. Men så har jeg også fået lidt italienske godter hernede. Vi har fået de bedste pastaer. Mega lækkert. Så har vi fået sådan nogle brødstænger her. Så har vi fået en mega lækker parmesanost. Jeg elsker parmesanost, så det er bare så lækkert det her. Så har jeg fået en Aperol. Vitterligt bøllehat, og jeg føler, at den her den er perfekt til os. Og man kan faktisk også vende den om. Ej, det er da mega cute. Den er lidt sød, den her. Så har vi fået en lækker pølse. Salsiccia. Altid går op med sådan en pølse her. Så har vi fået noget lækkert pesto. Og min yndlingsoliven. Det her, det synes de bedste oliven, man kan få. De her, jeg kunne spise dem som slik. De smager så godt. Og så simpelthen nogle John Lennon solbriller. En gang ville jeg sikkert elske dem her. Der gik jeg med sådan nogle runde solbriller. Nå, men jeg fik jo også en goodie bag, der var til sidste event. Så jeg synes lige, vi skal kigge ned i den også. Jeg fik jo selvfølgelig smykkerne. Nå, det er det der sukkerfri. Isis. Ah, det er sådan nogle no sugar added high protein bars. Det er sgu da mega lækkert. Ej, der er nogle fede ting hernede. Hairbooster vitaminer. Matcha latte mix. Vitaminvand. Press on nails. Simpelthen. En mini taske fra igen. Ej, hvor den lille den her. Så er der lige lidt nødder her. Natural Glow Self Tan Lotion for Body and Face. Fra Derma. Ej, den er jeg glad for. Og to neglelaksfarver fra Depend. En rød og en babylyserød. Den er faktisk meget pæn, den her. Så har jeg vist også fået nok ting for i dag. Men jeg tænker egentlig bare, at jeg vil runde den her vlog af. Jeg håber, at I er nødt at følge mig de her to dage i mit liv. Så hvis du har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv negle. Fordi jeg har fået lavet nye negle. Så ved jeg nemlig, at du har set hele vejen hertil. Og så vil jeg selvfølgelig like din kommentar. Hvis du ikke abonnerer på mig i forvejen, så husk at gøre det. Og like den her video, hvis du godt kunne lide den. Og så husk, at Katrine og mit tøjmærke Duo
2022. Det er lige udkommet. Der vil selvfølgelig være link til det nede i beskrivelsesboksen. Det udkom jo i går, så I kan jo købe alt nu. Så ja, jeg håber selvfølgelig, at vi ses igen på næste mandag og i alle mine fremtidsvideoer. Hej hej!